Ja, han prøver at skyde den der. Op i den der? Ja. Det kan du sgu da ikke. Nej, det er det, jeg siger. Han er helt derovre. Så er du skruet ud på vejen? Nej, det... Nå, men heller løb med det. Ja, ja, det er fint. Her er vi Molski. Fint, jeg kan se, om du kan komme. Skal jeg nok tage den, hvis du røver ud? Ja, han har gjort det hele derovre.